Velkommen til Business Monitor. I den her video skal vi se på, hvordan man arbejder med sit driftsbudget. Driftsbudgettet ligger i budgetmodulet og har sin egen fane. Driftsbudgettet består af to versioner, en klade og det endelige. Kladen er den version, man arbejder med, man opskriver og nedskriver på osv. Og når man er færdig med sin klade, så gemmer man til den endelige budget. Det er det endelige budget, der bliver sammenlignet med i dashboard og i rapporterne. Ude til venstre her, der har vi et funktionsområde, hvor man kan vælge sit regnskabsår. Som udgangspunkt vil Business Monitor vælge indeværende regnskabsår, men man kan frit skifte. Under regnskabsår har vi en række budgetfunktioner. Man har mulighed for at hente sidste års tal ind i sin klade. Man har mulighed for at nulstille sin klade. Man har mulighed for at tage sin endelige version og kopiere ind i kladen, og man har mulighed for til sidst at kopiere sin klade over til endelig. Derudover så har vi nogle hjælpefunktioner, at man kan skjule rækker uden værdier. Hvis man har nogle konto, som der aldrig er noget på, de ligger bare som en del af kontoplanen, så kan man klikke på den. Og hvis man ikke ønsker, at der skal kunne ændres i tidligere perioder, så kan man klikke den her til. Det gør, at man ikke kan indtaste i alle de måneder, som har været. Til sidst har man mulighed for at definere, hvad for en fordelingsmetode man vil bruge. Om det skal være ligelig fordeling eller en vægtet fordeling. Den ligelige fordeling, den vil tage det beløb, man indtaster, og fordele ligeligt ud over det antal perioder, der er. Den vægtede fordeling vil tage hver periodes andel af den samlede sum, og fordele det beløb, der er til fordeling ud proportionelt. Jeg viser eksempler på de begge to. Vi har nogle fold ud ikoner her, så man kan ekspande og kollapse sin kontoplan, så den bliver lidt mere overskueligt. Man har mulighed for at opskrive procentvis med et beløb. Man kan indtaste i det samlede beløb, man gerne vil have i rækken, og så kan du selvfølgelig indtaste i hver periode. Du har også mulighed for at indtaste i sumrækkerne, eller sumcellerne, og på den måde op- eller nedskrive. Vi tager et eksempel. Vi kan starte med at køre sidste års realiserede tal ind. Hvis jeg klikker på den her, så vil den tage alle de realiserede tal fra 2012 og køre ind proportionelt i perioderne. De kom der. Så kunne jeg opskrive procentvis. Jeg vil sige, at jeg vil gerne opskrive hele min omsætning med 20%, og så vil den fordele det proportionelt ud over det hele, fordi jeg har valgt vægtet fordeling. Nu kan vi se, at der er en masse celler, hvor der står 0 i. De vil ikke få noget, for de havde ikke noget sidste år, og så vil de heller ikke få en del af den opskrivning, vi har lavet nu. Hvis vi havde valgt ligelig fordeling og sagt, at vi vil gerne opskrive med 1 million, så vil det blive fordelt ligeligt ud over alle celler. Se, alle de steder, hvor der stod 0 i, vil der nu stå 10.416. Alle har fået lige meget. Det vil vi gerne nulstille igen. Sådan der, så er det frit at arbejde med. Og så kan vi sige, at vi for eksempel inde under vores salg indland hardware, vil vi gerne sætte 120.000. Nu vil jeg bare have et helt beløb ned i min omsætning, så jeg kan se og sammenligne med det ude i dashboardet. Nu er jeg godt tilfreds med mit budget. Så klikker jeg kopier klade til endeligt. Så kan jeg navigere over i mit endelige budget. Og så kan jeg se, at det passer med min klade. Så kan jeg gå over i mit dashboard. Og så kan jeg se, at min lille sorte linje her, den ligger, nu prøver at klikke på den en gang, til at jeg har budgetteret med en omsætning på 10.000 kroner om måneden. Det er funktionaliteten i Business Monitors driftsbudget.